Hej skytte! Så blev det december måned, og rigtig glædelig jul og godt nytår til dig. Hvor er det dejligt at se dig. Den her video, den er til skytte, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og din månetegn, fordi nogle måneder, der vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn vil. Når det så er sagt, så er det her en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Lad os se at komme i gang, fordi jeg har mange budskaber til dig her i december måned. Det første kort, du har fået, det er Bærernes S. Bærernes S er nye begyndelser. Det er kærlighed, både indenfra og udefra. Der er så meget glæde på vej ind i dit liv. Der er vitalitet. Der er nye begyndelser. Og så har vi altså den her selvudvikling, så du har virkelig sat dig selv op på den her piedestat og sat dig selv i fokus. Så hvad du ønsker, må du få. Du har de smukkeste vinger lige nu. Du kan virkelig baske med dem, som du har lyst til. Så er du sulten for kærlighed, så er der overflodet til dig. Er du sulten på nyt arbejde? Er du sulten på nye begyndelser? Er du sulten på nye venskaber? Så er det også nu, tiden er til det. Vi har øjet hernede, og øjet symboliserer, at der er øje på dig. Der er nogen, der har et godt øje til dig. Nu er det her godt nok en december måneds læsning, men jeg får at vide, at i januar, der vil du få at vide, hvem det er, der har øje på dig. Så der er altså en ny begyndelse til dig, hvis du ønsker at tage imod. Vi kan næsten se kvinden, der springer op fra det her bæger, eller fra den her kop, og siger, yay! Så der er i den grad nye begyndelser på den fede måde til dig. Farven hvid er ud over nye begyndelser også et tegn på det her med noget, der er helt rent og nyt, noget uskyldigt. Det er i den grad tegn på at vaske tavlen ren og starte på en frisk. Så der sker virkelig noget nyt for dig her i december måned. Det er altså også sådan, at det er et aktivt valg, at du skal træffe den her beslutning om, at du kommer til at vokse. Altså, du kommer til at gro her i december måned. De to mønter handler altså om, at længe har du måttet balancere imellem de her valg. Du har skulle træffe en beslutning, som har været svært at vælge, men du er på den rette vej, og du er det rigtige sted i livet. Du er begyndt at se tingene for, hvad det er, og du har kontrol over de ting, der er svære. Vi har slangerne omkring håndledene, så du har kontrol over det, som der er svært i dit liv. Du har øje for de her nye muligheder. Vi har bjerget her ovenover hovedet, så du har ligesom lagt bjerget over dig og ikke under dig. Og det er meget positivt, fordi så kan du vælge at dukke dig i stedet for, at du skal kravle over det. Så det bliver nemmere at komme videre. Det bliver nemmere at komme ud over scenekanten. Det bliver nemmere at træffe de her nye valg, de her nye beslutninger. Vi har vandet ude i baggrunden. Vandet er følelser, de er stabile. De er fuldstændig plan. Og så har vi en pyramide, og pyramiden er fyldt med visdom. Det handler om at finde nogle gamle ting frem, så lurer mig, om ikke der dukker en masse gammelt op i positiv forstand, du er nødt til at tage en beslutning omkring her i december måned. Alt i alt, så bliver det altså en måned, hvor du bliver aktiv. Der kommer nye begyndelser, men der kommer kun til at ske de begyndelser, som du vælger aktivt at træffe et valg om, at det nu er du klar til de her nye begyndelser. De her nye begyndelser, de bringer jo et glæde ind i dit liv. De skaber harmoni ind i dig, og de gør virkelig, at du vokser som menneske. Og vi har altså
Han lyser fra hjertet af med sådan en grøn farve, og grøn er håbets farve, så der, det begynder altså at klare op. Du begynder at se lyset for enden af tunnelen, og så har vi altså træet, der nærmest vokser ud af næsen på ham. Så det, du er klog, og det hele kommer herinde fra dit indre af. Det næste kort, du har fået, det er Temperance. Temperance-kortet, og Temperance handler om, at du er i centrum i dit liv. Det er dig, der har fokus på. Der er fokus på din seksualitet, der er fokus på dine tanker, der er fokus på de mennesker, som påvirker dig udefra. Vi har menneskerne her. Der er ligesom en skikkelse her, der er en skikkelse her, så der er altså, der bliver altså også jongleret med nogle energier i den grad. Du er i hovedfokus her, du er i stød, du er i harmoni og i balance med dig selv. Igen, der har vi det tredje øje der her øverst oppe, så du er virkelig åben for din spirituelle energi, og de strømmer igennem dig her i december måned, og det er jo ikke så tosset endda. Det næste kort, vi har fået, det handler om, at der bliver altså gravet op i gemmerne, der bliver kigget på gamle fotos her hen over julen, og gamle minder kommer til stede, og der er altså også noget med en gammel kærlighed for nogle af jer, der vil blusse op her i december måned. Måske du kommer til at møde en til en julefrokost, hvor I genfinder den her kærlighed, som I havde i jeres teenage-dage, men det vil ikke gælde alle, det vil kun gælde nogen. Og så har vi altså det her, tandhjul med alle mulige forskellige ansigter i. Jeg tager det lige lidt tættere på, så du bedre kan se det. Så hjulene begynder altså at køre, snakken begynder at køre, og måske endda det gør, at du tager kontakt til en gammel flamme, fordi vi kan se, at lyset bliver projekteret op på den her kvinde, så der er altså virkelig gamle ting, der er på beding igen. Men tandhjulene kører, og du er i centrum i dit liv, og du har kontrollen, så du kan få det lige præcis, som du gerne vil have det her i december måned. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået selvtillid. Vær ikke bange for at flyve solo. Så stol på dig selv i den her proces. Sæt dig op på den her piedestal og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for du er intet mindre end fantastisk. Så har du fået se din frygt i øjnene, så gør det alligevel. Selvom der er noget, der er svært, selvom du frygter at få et afslag, så gør det alligevel. Selvom du frygter, hvad der vil komme ud af det, så gør det alligevel. Men handle på dine tanker, handle på det, der føles rigtigt nede i din mave. Gør det, gør det, gør det. Hellere fortryd, at du har gjort det, end ikke at gøre det. De syv himmelske dyder er nøglen til godhed, så det handler altså om, at der er et ønske på vej til dig, fordi vi har stjerneskuddet, og hvor der er et stjerneskud, der må man ønske. Så hvad ønsker du dig? Hvad er det egentlig, du gerne vil have? Er det et nyt kærlighedsforhold? Ønsker du bare at få, at du selv kan opfylde de her, finde dit indre lys inde i dig? Hvad er det, du ønsker dig, så skal du få det. Men husk at projektere det ud til universet, så de kan hjælpe dig på vej. Og så har du fået feriekortet, så du vil altså også have godt af at holde lidt ferie her i december. Og måske endda pakke sydfrugterne og tage en tur til sydens varme. Det vil gøre dig rigtig godt. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i denne omgang, kære skytte, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i december måned. Og du har fået tigerøje, selvsikkerhed gennem troen på Gud. Tro på dig selv ved at stole på, at Gud arbejder gennem dig. Ja! Det var simpelthen, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære skytte. Tusind tak, fordi at du fulgte med. Tak for din kommentar. Del, like eller kommenter mine opslag. Det skal du være mere end velkommen til. Tak fordi du er til. Og kontakt mig, hvis du ønsker en privat læsning, eller så ses vi i januar til endnu en læsning. God jul og godt nytår. Hej!